Og det er her, Vestre Søbad. Der er både børnevenligt herinde, og ude på enden af ringen derude er der 6 meter dybt. Så der er der også muligt at tage hovedspring. Her bagved er der omklædning og toiletter. Så går turen til Hundsø. Og det sidste stykke ind til Hundsø, der skal du køre godt og vel 1 kilometer af små støvede skovveje. Og så er jeg tæt på. Der går en lille sti ned fra parkeringspladsen til selve Hundsø. Hundsø, en skøn lille naturplet omkring Bryrup, Katrinedal. Der er en lille gynge her. Og der er sandbund, så langt jeg kunne gå ud. Og så er der også mulighed for at nyde en picnic. Og have fine parkeringsforhold. Så er jeg ankommet til Bryrup Søbad, som ligger 5 km fra Hundsø. Fine parkeringsforhold, som I kan se. Hundsø er i øvrigt meget børnevenlig. Bryrup Søbad, også virkelig børnevenligt. Der er også en lille tømmerflåde derude, og sjovt nok, de har lavet sådan en drapeau, man kan springe ud fra. Det må man ikke, der er simpelthen ikke dybt nok. Så det er, der skal man lige passe lidt på. Så er der også en sauna, og mulighed igen for at sidde og nyde en picnic. Vandet er rigtig varmt, og vandkvaliteten er typisk søvand. En lille smule grumset. Jeg vurderer ikke, at der er kilder i den her sø her. Så er next stop Gissø. Efter lidt søgen, så fandt jeg her badet ved Ostrupvej, Gissø. Her kunne jeg holde. Der er ikke rigtig plads til biler andet langs vejen. Man skal ned ad stien her. Og her ligger der så med badebro. Og man kan se, der er et sted over på den anden side. Det besøger vi lige om lidt. Og her er der igen plads til, at man kan tage picnic på med. På badebroen her er der sågar en lille bænk. Man kan sidde og nyde udsigten ned til søen fra. Som man kan se, så er der rigtig mange huse, der ligger ned til Gissø her. Og der er en tømmerflåde herude i midten. Nu er jeg så ankommet på den anden side ved Gissøparken. Og her kan man se, at man kan parkere langs vejen. Jeg står lige nu på en vendeplads. Og selve søbadet ligger lige hernede. Og så her fra den anden side af. Vandet er virkelig dejligt varmt. Det er, også virkelig børnevenligt, både her og på den anden side. Igen er det så søvand, som man kender det. Og en fin lille strand her med sand. Og så er der også en sauna. Så er der Skovby Sø, eller også kendt som en kunstig sø. Rigtig fine parkeringsfaciliteter. Den ligger nogle 100 meter ned ad stien her. Så ligger den her som en lille naturplet midt i skoven med flere strande rundt langs kanten. Der er ikke særlig dybt, så det er rigtig ideelt for børn. Ifølge det, jeg har fået fortalt, så har man brugt sandet herfra til at bygge omfartsvejen uden for Silkeborg i sin tid. Men et skønt sted. Så er der de små fisk ved Sejs. Der er også toiletter, og man kan sidde overdækket. Det er et meget populært sted, og man kan se, at det er både børnevenligt. Og så kan man også hovedspringe ud for enden af broen der. Så er det rigtig smukt. Rutebådene sejler forbi, og hvis man er lidt heldig, så kan man også se Jejlen, som jeg har kigget den her. Der er rigtig fine parkeringsfaciliteter. Så er der Østre Søbad, her lidt udefra. Rigtig fin strand, både til børn og voksne. Her er meget populært, og parkeringspladsen er også lidt for lille, så folk de holder simpelthen langs vejen som her. Og mange gange er der helt fyldt, hvis der er rigtig godt vejr. Her er lidt tættere på. Og der er også faciliteter her. Der er toiletter, der er omklædning, og så er der også en sauna, som bruges
tror jeg mest om vinteren. Der er rigtig fin strand her, og man kan også købe en kop kaffe, som lige var midt i billedet. Og her er lidt tættere på.